Gør så Mikkel. Så. Okay. Hej derude. Ja. Vi har fået anskaffet os en surstrømming fra vores far. Og den ser sådan her ud. Og den går lige over visen, fordi der så ja. det der skidt. Kraften med klart. Vi skal lige have snuse. Det er det med mulighed. Prøv lige at tage en snuse. Hvor dufter det dog? Det lugter ikke engang så dårligt, jo. Nej. Synes du ikke, det lugter klart? Det lugter bare af fisk. Det lugter bare det der fisk. Ja, kameramand skal også lige have en snuser. Ja, det er sådan surstrømning. Mikkel, han skal jeg så ikke bare åbne den, Mikkel? Hold nu til. Kom så, Mikkel. Ring, gå tæt på. Jeg kan hele tiden være tæt på. Skal jeg hjælpe, Mikkel? Det er svamp. Det er svamp. Altså, man kan bare få... Luk til min finger, luk til min finger, mand. Luk til min finger, mand. Læg til min finger, Rik. Jonas, prøv at lukke til min finger. Så er der fisk, dreng. Så er der sgu fisk, gutter. Så er der fisk. Så er der fisk. Pussies. Fucking mærkelige, man tør ikke. Okay, er du klar? Kom så kameramand. Jeg bider i den. Det her. Nu brækker vi os sgu. Klar, Jonas? Er du klar? Prøv at se Mikkel. Prøv, jeg kan slet ikke. Den er bare helt blød. Hallo, luk lige til den her. Nej, klar. Hallo, jeg troede, I var sådan en rigtig hardcore nu. Ja, det er vi godt nok ikke. Jeg stikker på min, mand. Har du bidt i? Du er en bid. Han klikker på den. Det smattede ud, mand. Jonas, skal til. Prøv bare at stikke næsen op i brækker. Prøv bare at stikke næsen. Max, bare lige tage en snipper. Tag en snipper. Tag en snipper. Jeg bider i den. Jeg sværger det salt. Jeg bider i den. Hvor er det salt, mand? Hvor er det salt, mand? Fuck, det er salt. I så var det om at Det gemme er sådan noget rigtig saltkød, mand. Hold lidt med. Fuck, man, jeg shaker. Det er fucking klart. At det der, det er bare allerede salt, ikke? Fuck, det er klart. Det er ellers spise her, man. Jeg har bidt i den. Er du heller ikke vildt begrundet? Jeg er sgu da ikke den hele. Nej, det er godt. Hey, hvad skal jeg sige, når jeg kommer hjem, og jeg har min finger om min nose? Jonas, du skal altså... Jeg tror, den hedder surstrømming, jeg ved det ikke. Fuck, det er hallo gutter. Den er... Hvad er det her? Hvad er det her? Det gælder. Jeg har fået min lort i. Kom nu. Der lugten bliver bare værre og værre, mand. Prøv at stikke den op til. Hvad er det der? Han prøver bare at stikke næsen op til bare at tage en snuser. Der står vi indvold i. Han er så tæt på bare at brække. Max, luk til den. Altså, det er ikke usundt, det der, tror jeg. Det gør det ikke bedre. Der er en bid. Æd den. Føj for helvede! Det er salt af lort, ikke, mand? Det er det med. Gør så Mikkel. Ved jeg ikke, har jeg svaret. Det kan ikke være særlig dyrt. Jeg tager ingen billede for den. Det brækker. Tror jeg helt seriøst, der er nogen, der spiser det der? Jeg var lige ved at brække. Hallo, skal jeg prøve at putte den hele ind i Kan jeg munden? komme en bid? Kasper, tager en bid. Kasper! Ja, det er ikke rigtig med at få fucking brækfornemmelse. Jeg var lige ved at brække mig. Ja, det er fucking ubehageligt, mand. Jeg var bare lige ved at brække mig hånden. Godt gået, Kasper! Jonas, prøv lige bare lige bide i den. Du behøver ikke at tage det ind i munden, vel, men bare bide i den. Jeg tror, at Nina betændelse. Jeg viser sgu da lige sådan lidt nu. Kom nu. Fuck, jeg står Luk til min trøje, det lugter. fucking bange for, at jeg skal tage det der klamme shit ind i munden. Hallo, kom nu. Mikkel lider det. Kan jeg ikke lige brække jer? Når man har næsen helt tæt på, hold nu kæft for helvede. Bare Jonas. Jonas, så tager en bid. Fuck den flække. Okay, Jonas. Hold kæft, hvor du vil have. Ikke kom ud, de tager den nu. Lige med sammen. Det er fucking røgt mund. Ja, du kan slet ikke drømme om den der med.
Jeg var også lige ved at brække mig. Gå nu væk med dig, Martin. Klamme dyr. Ja, saft, mand. Hold nu kæft. Jeg vil lige finde den, den er lidt tøjere. Ej, det er klamt, det der. Helvede, hvad kan tættere på mig, mand? Jeg føler mig presset. Jeg vil altså gerne hjem, jeg skal fingre. Jeg står og kigger på det, sådan en dame eller sådan noget. Så tager den Prøv at se den der lange, ulækre ting, var det Jeg tror bare, nu starte ud af dem. Gamle fisk i lorten. Tak, du hjælper os på det. Shit. Shit, out of fedt. Ej, jeg skal lige. Jeg gør det. Ja, Rikke, prøv at snuse til den. Snus til den. Jeg gør det. For helvede, mand. Min arme bliver også nu. Prøv at snuse til den. Lige snuse den. Frøj. Ej, jeg tør sgu ikke så et kæmpe stykke, mand. Jeg føler bare så et lille stykke, det er bare sygt big. Dejlig fisk. Og dejlig fisk til Kasper. Og dejlig fisk til Mikkel. Fisk til mig. Fisk til dig. Fisk til alle. Kom nu, drenge. Jeg lover jer småt. Eller fra det. Mikkel, du tager det ind i munden. Mikkel, spiser det. Mikkel, han er i gang. Knæk dig, knæk dig, knæk dig. Lad os lukke. Mikkel, han er sluk. Han er spændt med slugten. Prøv at se, den er altså slut. Ja. Jeg siger dig, når du har den inde i munden og vender den, så er du rundt. Jamen, så kan jeg gøre så meget. Kasper! Kasper, slug det. Det er bare noget, du skal ikke tænke over. Slug det, kom nu. Den der smagen kommer. Et lille stykke. Hallo. Det er ikke så slemt, når man bare står sådan. Dejligt, ikke også? Men lige når man får... Det er bare, den rammer ens gane, ikke også? Max, du skal lige stoppe.